Da vi var kommet ud at sejle igen, mødte vi for første gang lidt modstand på turen. Dels sejlede vi opad mod strømmen, men det værste var, at vejrguderne for første gang på hele turen ikke var med os. Da vi således passerede karmeliterklosteret i Boppard, kom regndråber og paraplyer frem. Så en spaceretur af gågaden i Boppard var ikke den store fornøjelse. Derimod var det spændende at høre om resterne af den romerske befæstning fra det 4. århundrede, der i sin tid var grundlag for selve byens opståen. Snuggel Elsie var navnet på en restaurant, men det var også navnet på en elskelig gammel dame, der i sin tid havde taget sig meget af forældreløse børn. Som nonnen her gik nogle af os ned til Rhinens fodbred for langs med denne at gå tilbage mod skibet. Pludselig fik vi øje på det franske skib Monet, som Sonja og jeg oprindeligt skulle have sejlet med allerede i juli måned. Efter en bustur fra Boppard til fæstningen Ehrenbreitstein blev drømmen om en svævebanetur endelig til virkelighed. På svæveturen nedad fra fæstningen kunne vi nu se Deutsches Eck, den lokalitet ved Moselflodens udmunding i Rhinen, som vi selv havde passeret samme dags morgen. Fra svævebanen så vi kæmpestatuen af kejser Wilhelm den 1. Fra en lidt anden vinkel end tidligere på dagen. Efter en lykkelig nedkomst med svævebanen, kunne vi nu se tilbage til udgangspunktet for turen, nemlig fæstningen Ehrenbreitstein. Så var der tid til at kigge nærmere på seværdighederne i Koblenz, enten til fods eller eventuelt med turisttog. På nogle kloakdæksler i Koblenz ses en spyttende dreng. På andre dæksler spytter han ikke. Da vi kom til denne figur, blev vores tålmodighed belønnet. Se og hør selv. Og se også, hvad drengen gang på gang efterlader sig. Klokken nærmede sig 3 om eftermiddagen, og det var på tide at vende tilbage til Moselfloden og en parkeringsplads, hvor en speciel opdækning ventede på os. Tak for en dejlig tur, Grete. Tak selv. Skål. Skål. Ja, Grete lød lidt hæs til sidst, men hun havde sandelig også talt til os i næsten en hel uge, så endnu en gang stor tak herfra.